Jamen, en af de fede ting ved det her job, det er jo, at når nu man får sådan en hund ind som Louis, som har det utrolig svært med havearbejde og hopper og danser og springer. Nu har vi selvfølgelig også trænet ham i rigtig, rigtig lang tid. Det er jo, som I kan se, så render Bettina rundt derovre med en trillebør. Og så er der en god undskyldning for, at knejten kan komme hjem og arbejde lidt i haven også. Det er jo også dejligt. Tak for det, Daniel. Og at der tuller et par hunde rundt, for en faktisk også. Der er en her. Der er faktisk 6 hunde herude. Udover Louis, som egentlig bare ligger her og slapper af og er lidt sammen med mig. Og det er jo, jeg kan da se, der er en hund herhenne også. Så der. De står og har fået det lidt varmt, ikke? Men det er jo heldigvis blevet forår, og det er jo dejligt. Så er der en god undskyldning for, at børnene kan komme hjem og være en del af at træne hund, fordi det er jo faktisk det, vi gør. Vi træner jo hund lige nu. Det er, at Louis bliver jo trænet i, at han egentlig bare skal ligge her og slappe af og tage det roligt. Ikke? Og I kan se, snoren ligger der bare. Altså, det er jo ikke fordi, at han kan bare rende, hvis han gerne vil. Men vi har trænet med det med snor på. Og han har et par hunden herovre bagved, som skal jeg prøve at se. Det er herovre. Der var lige en hvid der, kan jeg se. Og han skal egentlig bare stadigvæk forholde sig stille og roligt. Så nu her, når foråret er kommet, så er det jo dejligt, hvis det var, at vi kunne få nogle flere kunder, som havde den samme udfordring, som Louis egentlig havde. Så nu kan jeg jo se, at der er en, der lige ringer, så jeg smed lige røret på der, ikke? Sådan. Men det er altså her, vi er kommet med Louis lige nu. Og ja, bare blive skat. Det er rigtigt. Det, han kigger efter, det er, at der kommer en hund gående den vej der, ikke? Men han skulle gerne bare kunne tulle rundt også og sådan noget, og det kan han også udmærket. Men lige nu, der sidder vi altså og hygger os og drikker en kop kaffe og træner. Og det er jo en af de fede ting ved også at være hundetræner på den her måde. Man bestemmer jo selv, hvordan ens liv det skal komme til at se ud. Men der er også noget, der hedder vinter. Der er det altså væsentligt hårdere, det her. Men det er jo ligesom dem, der laver asfalt og sådan noget, ikke? Vejarbejderne og det der, de synes nok også, det er sjovere om sommeren, end det er om vinteren. Men det er jo en del af det. Så jeg vil bare lige, mens han ligger der og slapper af, og så vil jeg lige sige tak til Bettina og Daniel. Nu kan man ikke se ham, han står jo, der var han. Så tak for hjælpen, og så træner vi videre. Nu er jeg siger god dag til jer andre.